Og hermed, ja, der siger vi så farvel til 3+ seere. Fra nu af, der er det alene pay-per-view-seerne, der får lov til at fortsætte. Ingen 3 knockdown-regel. Kun kamplederen kan stoppe kampen, og bokseren kan ikke blive frelst af klokken. Og det er de regler, som kører på disse kanter i de små knæ. Ready? You ready? Første omgang i gang. Ward begynder klassisk med venstre fod forrest. Godt venstre jab for Kessler. God dyb venstre fra Ward. Der var Wards venstre lige ind og klippe Kessler. Wards parader ligger højere end de sidste kampe. Igen kommer Ward ind med venstre hånden og rammer Kessler. Rammer venstre dybt. Lynhurtig Ward her fra starten, helt som jeg havde frygtet. Fantastisk benarbejde, skifter til højre fod forrest. Og igen bliver Kessler ramt. Unægtelig en svær første omgang her for Kessler. En god første omgang af Ward, det må vi erkende. Det er der, du skal have med en. Presser mig op i ringhjørnerne. Sådan, Kessler. Pas på paraderne. Godt, Kessler. Stop punching, step out. Godt dybt arbejde af Kesslers venstre. Og kombination her for Ward. Fantastisk tempo, han har, Ward. Og Kesslers venstre hånd ind og stemple Ward. Men Ward glider af. Bestemt ikke en stille første omgang. Der er gang i den her fra starten. Masser af slagudvekslinger og højt tempo. Ja, det er rigtigt, det Kessler gør, men pas på paraderne, Kessler. Du må ikke undervurdere. Han kan godt slå, selvom han ikke er nogen udpræget puncher. Cizek. En intens første omgang. Helt usædvanlig for en VM-kamp, og slet ikke noget med at lægge stille ud. Hvis det var et stille udlæg, jamen så har vi store ting i vente. Ward starter omgangen klart bedst. Kessler kommer lidt med mod slutningen. Prøv at se en koncentration, der lyser ud af Kessler her. Ja, han er paraderne lidt højere op, har fået besked på garanteret af Richard Olsen, at det var hasard, det spil, han var ude i første omgang. Men se, hvor hurtigt Ward er på hænderne. Fantastisk start på en VM-kamp. Helt utroligt. Normalt så to bokser så tidligt ser hinanden an. Det har der ikke været noget af. Op i ringhjørnet med ham. Der! Så presser du ham op i det hjørne. Ja, godt dybt arbejde for Kessler. Og
Kessler rammer ham 2 gange i nakken. Det sidste i hvert fald. Jeg synes, Kessler tager store chancer. Jeg er blevet ramt på kæben på gangen, men har ikke respekt for vores slagkraft, åbenbart. Stop. Stop punching. Step away from each other. Step out. Godt fanget i paraderne af Kessler her. Der har du ham. Kom så, Kessler. Kom så. Ja, sådan. Stop. Stop. You had him on the head. You step back. Ja, Jack Reese siger, han låste Kessler. Stop. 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 Step out. You get off the position. No hit. Skal han ikke til at overspille sin rolle, men det var rigtigt. Kessler låste. Og igen kommer Kesslers venstre godt igennem. Mangler lige et par centimeter. Det er Kessler, der presser her. Er ved at sætte sig for alt, der får styr på kampen. Forhåbentlig. Your hands are free. Work out. Push. Stop. My break. Det er verdensmesteren, der helt som ventede styrer kampe. Også som ventede Ward med kontraboksning og bevægeligere. Et benskifte, der hele tiden svitser. Ja, den var ikke inde at ramme. Han nåede lige at glide af på den, Kessler. God dyb venstre fra Kessler. Ja, det kunne han ikke rigtig lide, det der skete til sidst. Startede ellers godt den her omgang, Kessler. Ward kommer stærkt igen. Let's go. Gjort det fint, i hvert fald her i starten af anden omgang, men lad os se. Og igen bliver Kessler ramt. Og igen. Den danske verdensmester har det hit, er i vanskeligheder. Ward, som jeg frygtede, klart hurtigere end Kessler. Og det Kessler laver lige i øjeblikket, det er det, som Ward kalder lidt indimensionelt. Han er meget stiv og låst i det og arbejder med venstrejabbet, hvor Ward hele tiden er bevægelig. Pejler godt med sit jab, Ward. Holder Kessler på afstand, og Wards højre hånd ligger og venter på, at Kessler skal blotte sig. Det gør han lidt for meget efter min smag. Der for eksempel. Godt kommet ind her, Ward med højre hånden. Step away. Han er bagud på point, Kessler. Det kan der ikke have tvivl om, tror jeg. Men her var det Kessler. Ward går lige igennem paraderne og væk. Fuldstændig som jeg havde frygtet. Han går ind og rammer og smutter væk. Hit and run. Og igen får Kessler tisk. Det ser bestemt ikke lovende ud her.
Rammer også dybt på Kessler. Kessler kan ikke rigtig få bund i slagene. Cizek. 3 gange bliver han ramt her, Kessler. Og så er det Kessler, der går ind og presser bort. Stop. Clear. Ja, de 20.000 tilskuere ikke i tvivl. Det har været vores kamp hidtil, og jeg må desværre give dem ret.